kommer min lille veninde. Drikker eftermiddagskaffe. Ja. Det er Lene. Kom ind, lille ven. Jensen. Værsgo, lille ven. Sæt dig ned til en bolle. Og må jeg også tage en lille ind til fru Jørgensen? Værsgo. Lene er ny her i kvarteret. Det er ikke mere en måneds tid, siden vi flyttede ind. Nej. Lene har ikke fået nogen legekammerater endnu, men vi er blevet kaffesøstre. Vores mor er skuespillerinde. Nå. Det er Maria Lehmann, det ved fru Jensen. Hende, der er gift med Mogens Vestergaard. Stor forretning med skibs og alt det der. Nå. Det er vores far. Vores mor filmer også. Flammende hjerter. Ja, det. Og kærlighedsbrønden. Der, hvor vores mor går alene i natten. Det regner. Hun har forladt sin mand. Hendes elsker har forladt hende. Hun er helt forladt. Jeg har set den. Kærlighed. Kærlighed. Vores mor er en stor kunstner. Ikke ret, lille skat. Med kap, fru Jensen. Tak, tak. Og Lene, lille på tør. Og tag en bold til. Hvor nær nu, man siger, at scenen, den er skrå. Hvad mener de, fru Jensen? Ja, den skråner, ikke? Scenen skråner, jo. Man ser det ikke nede frem, den gør. Hvor må det være underligt. Og den dame deroppe, det er din mor, der står og skæver sig. Vores mor spiller dejlig komedie. I det nye stykke, der hedder noget med De Hellige Tre Konger, der spiller hun en pige i mandetøj, i trikot og små bukser. Ja, det er meget interessant. Nå, man har ben til det. Må jeg have lov at gå? Ja, stik du bare, lille ven. Tak, du kræver. Det kommer. Hvad er det? Hvad er der sket? Min mand har ringet, at han kommer senere hjem i dag, så vi må spise hver for sig. Nu hviler jeg. De må vække mig klokken 6. Nå, det er dig. Er de fremmede gået? Ja, og din mor har lige lagt sig til at hvile, og du skal læse lektier.